Følg med på videoen her, hvis du ønsker at se, hvordan jeg har lavet mit lashlift med Lash Aarhus' eget DIY lashlift kit. Ønsker du at gå fra et træt look til dette lidt mere friske look, så følg med i videoen her. Alt du skal bruge til at lave et lashlift derhjemme finder du i vores lashlift kit. Det første du gør er at sætte en iPad på din undervipper. Finde den rette skabelon. Skabelonen sættes på ved at du påfører lim på selve skabelonens bagside, så den bagefter kan limes fast på dit øjenlåg som her. Så gør vi klar til at lime dine naturvipper op på skabelonen. Det gør vi ved at påføre lim på selve skabelonen. Så tager du en Y-børste, som ser sådan her ud. Der bruger du ligesom kammen til at redde vipperne op på skabelonen med. Det er her vigtigt, at du bruger lidt god tid på at sætte vipperne helt lige, så de ikke krydser ind over hinanden. På den måde får du det bedste og flotteste resultat bagefter. Hvis du har svært ved her at få alle vipperne op på skabelonen, kan du altid påføre noget mere lim, så skal de nok hæfte sig fast. Når du har limet vipperne op på skabelonen, så vil det se sådan her ud. Så skal vi bruge det første produkt, som du ser her. Det hedder Perm. Perm bruges til at blødgøre hårenes struktur, så vi kan sætte dem i den nye retning, som vi har givet dem ved at sætte dem op på skabelonen. Når du har sat Perm på, så skulle det gerne se sådan her ud. Du lader Perm sidde i det antal tid, det nu skal have ifølge brugsanvisningen på pakken. Derefter fjerner du det bare med en vatpind. Så bruger vi produkt nummer 2, som hedder Fix, som er det, der sætter dem i den nye struktur. Det ser sådan her ud. Fix skal sidde i lige så lang tid, som du har ladt Perm sidde. Og når det har siddet i det stykke tid, det skal, så fjerner du det på samme måde som med Fixen. Så skal vi bruge rens. Rens går ind og løsner hårene fra skabelonen,